Er det Bur? En fortjent sejr på kunstbanen i dag. Hvad var det for en kamp? Jamen det var mod kamp mod Holbjerg, som vi også har spillet med for 3 uger siden. Og hvor vi vandt 3-2. Det var en lidt anden kamp i dag. Jeg synes, der var mere pres på. Altså der blev givet mere til den. Ja, fra jeres side. Fra vores side af, og så så fik vi udnyttet, at det kan godt være, at gammel Junge, han måske ikke løber så meget, men når han løber, når lokomotivet kommer op i fart, så kan han altså stadigvæk, og han ved sgu, hvor han skal stå, ikke? Vi har et par gange der, hvor han laver 2 skrot bagud, så det var fint. Og du synes, folkene, de gør det bedre i dag end sidste gang? Ja, det synes jeg. Hvilke parametre? Ja, men sidste gang var der måske også nogle omstændigheder, der gjorde, at der havde vist været en hel del fest inden der. Så jeg synes, folk var der også steppet op i dag, og der var bedre sammenspil, og der var bedre lyd. Tillykke med så. Tak for det.